Journaler eller dagbøger på dansk er en af de mest udbytterige funktioner i Moodle, og samtidig det absolut nemmeste, man kan foretage sig i Moodle. Så det er et helt naturligt sted at starte, hvis man gerne vil i gang med at bruge Moodle. Lige nu befinder vi os her på skærmen inde i et af mine kurser, Samfundsfag 08Y, Samfundsfag på C-niveau, og der har jeg prøvet at lave en række journaler i løbet af året, og vi kan se på nogle af dem. En journal består bare af et sæt arbejdsspørgsmål, som man laver til eleverne, og de har så mulighed for at udfylde dem, hvorefter man kan se deres besvarelser. Så det svarer altså lidt til en elektronisk udgave af det, man gamle dage ville have lavet i papirform som arbejdsspørgsmål i klassen. Man kan lave spørgsmål både som noget, der skal udfyldes i timerne, enten individuelt eller i gruppearbejde, men man kan også med fordel lave det som en del af lektierne, som vi skal se på om lidt. Men her nede i den her rubrik, der har jeg lavet en række journaler, som er blevet udfyldt i løbet af undervisningen. Og vi kan fx gå ind på en af dem for at se et eksempel. Herinde der har jeg skrevet nogle spørgsmål til eleverne. Der er 3 spørgsmål, der er heroppe. Så er der nogle figurer, som de skal bruge på at besvare et par yderligere spørgsmål. Det som eleverne så gør, det er, når de ser det her, så går de ned her, hvor der står Start or Edit my Journal Entry. Den trykker de på. Så kommer de ind på en ny side, der er de samme spørgsmål her. Og så har de et felt, som de kan skrive svarene på. Så er det meningen, at de skriver 1, og så skriver de en besvarelse her. Går videre til 2 og skriver en lignende besvarelse. Når de så er færdige, så trykker de Save Changes. Men journalerne er også indrettet så smart, at eleverne også kan bruge det som en slags noteværk. Det vil sige, selvom de har gemt det, så kan de til enhver tid gå ind og ændre på det, som de har lavet. Med mindre at man selv har bestemt, at de ikke kan gå ind og ændre det. Men det vil jeg ikke umiddelbart anbefale. Det er meget smart, at eleverne selv kan bruge det som et slags noteværk, som de måske kan bruge til eksamen eller i andre sammenhænge. Godt. Når eleverne så har indsendt deres besvarelser, så kan du som lærer selv se, hvad de besvarelser så er. Og hvis vi nu lige går ind på den samme journal igen, spørgsmål omkring social arv, så står der heroppe i hjørnet de journal entries, som der er lavet. Og i det her tilfælde, der er altså 26 elever på mit hold, der har svaret på de her spørgsmål. Hvis jeg trykker på dem, så får jeg samtlige besvarelser i et stort vindue her. Det vil sige ikke noget med at klikke rundt på en masse elever for at se deres besvarelser. De er alt sammen her. Se, den første elev her har lavet en besvarelse her. Og hvis jeg vil, så kunne jeg gå ned her i feedbackboksen og give ham lidt feedback på hver af punkterne. Jeg kan også bare skrive samlet, at det var glimrende, eller at det var noget sludder, eller hvad det nu kan være. Jeg vil også, hvis jeg havde sat journalen til det, ville jeg også kunne have givet dem en karakter for journalen. Det er ikke noget, jeg selv vil bruge, men det kunne man måske ønske i en anden sammenhæng. Hvis jeg nu har skrevet det her feedback og gerne vil give det til eleverne, så når jeg har skrevet det på en eller på flere, så går jeg bare herned i bunden og skriver Save my feedback. Så kan eleverne læse den feedback, de har fået. Hernede i bunden af siden, der kan vi også se de elever i klassen, som rent faktisk ikke har fået det udfyldt. I det her tilfælde, der er det fordi eleverne ikke har været til stede den pågældende dag. Men som I nok kan tænke til, så er fordelene ved at lave de her journaler frem for traditionelle arbejdsspørgsmål, at der er en vis disciplinerende effekt ved, at de rent faktisk skal formulere noget på skrift, og at læreren har mulighed for at se, hvad det er, de har lavet, så man slipper for at eleverne sidder og foretager sig noget helt andet, i stedet for det, som de rent faktisk skal, fordi der er en vis kontrol med, hvad der foregår. Godt. Det er et glimrende værktøj at bruge, og jeg anbefaler, at man bruger det. Men det er ikke kun i timerne, at det er godt at bruge. Man kan faktisk spare rigtig meget tid i undervisningen ved at give dem hjemmeopgaver for, som sådan små journaler. Vi kan se på et eksempel her. Her der har jeg lavet nogle små arbejdsspørgsmål til den lektie, som eleverne har fået for. Og det, der er det gode ved at gøre det, i mine øjne, det er, at det kvalificerer lektielæsningen. Vi kan jo lige så godt se det i øjnene, at det er sådan, at mange elever, for det første er der en del, der slet ikke læser deres lektier, for det andet er der en del, der læser
lektierne umotiveret og uden et mål for øje. Hvis de har nogle arbejdsspørgsmål, som de kan svare på, bliver lektielæsningen mere fokuseret. Og det har eleverne i den klasse, hvor jeg lavede de her ting, været meget glade for. Langt de fleste af dem har sagt, at de har fået større udbytte af lektielæsning på den her måde. Der er et par enkelte i klassen, der synes, at det har været for hårdt at lave det, men langt størstedelen af det synes ikke, at det har været for hårdt, og synes, at lektielæsningen er blevet bedre. De har fået større fagligt udbytte ud af det. Det, som det giver læreren, det er, at for det første, så sikrer man sig over, at de læser deres lektier. Hvis de ikke har læst deres lektier, er det meget nemt at se, fordi så fremgår deres besvarelser ikke. For det andet, så kan man som lærer hurtigt se, hvor er det, der måske er nogle faglige problemer her, og hvilket stof kan man skøjte hurtigt henover, fordi det har klassen forstået. Det, som jeg vil gøre, det er, hvis jeg har alle elevernes besvarelser på en side, så vil jeg vil ikke bruge afsindig meget tid på at læse det alt sammen igennem, det har man ikke tid til, men jeg vil hurtigt skimme det igennem og se, hvor det er, der er problemer, og hvor der ikke er problemer. Det synes jeg er rimelig hurtigt, man får et indtryk af. Så plejer jeg også at gøre det, at jeg lige hiver nogle få elever ud, en håndfuld elever måske, som jeg giver lidt kort feedback. Fordi så betyder det, at eleverne de oplever, at de i hvert fald en gang imellem får feedback på det, de skriver. Så de har en fornemmelse af, at det bliver læst, og at de måske endda kan få noget feedback på det. Det vi skal se på nu, det er, hvordan man så rent faktisk opretter en journal. Det første vi gør selvfølgelig, som altid muligt, det er, at vi går op her og trykker Turn Editing On. Det næste, det er, at vi i det felt, hvor vi gerne vil oprette en journal, nu har jeg lavet et felt her, der hedder journaler. Jeg vil gerne lave en journal, så jeg går ind i Add an Activity og vælger en journal. Godt. Så giver jeg den et navn. Det kan være hvad som helst. Det kunne være økonomi. Og så skriver jeg mine spørgsmål hernede. Jeg skriver for eksempel, hvad er BNP? Og så skriver jeg nogle flere spørgsmål nedenunder selvfølgelig. Så trykker jeg bare, når jeg er færdig, Save and Return to Course. Indtil videre behøver man sådan set ikke bekymre sig om de andre indstillinger her. Den er indstillet på den normalt smarteste måde i udgangspunktet. Så trykker jeg Save and Return to Course. Og så ligger den hernede under journaler. Økonomi dernede. Bum. Så hvis jeg går ind på den nu, så ligger mine spørgsmål. Og eleverne kan så gå i gang med at editere i journalen. Det man også kan gøre, og som bliver mere normalt i fremtiden, det er, i stedet for at lave det som en journal, så laver vi det som en online text assignment. Trykker her. I en online text assignment, der har man væsentligt flere valgmuligheder i forhold til journalerne, eller nogle flere valgmuligheder og flere editeringsmuligheder bagefter. Men det, der er problemet med en online text assignment i dag, det er, at man ikke kan se alle elevernes besvarelser på et vindue. Man skal klikke sig rundt mellem eleverne. Det synes jeg personligt er irriterende, så indtil videre anbefaler jeg, at man bruger journalen i stedet for online text assignment. Det er sådan, at i den kommende Moodle 2, der udgår journalen som en del af grundpakken i Moodle, men der vil vi sørge for her på skolen, at stadig have journalen med som et ekstra modul, som man stadig kan bruge det. Men det var sådan set det. Det er meget let at gå til journaler, og det er et logisk sted at starte med at bruge Moodle.